igen skal de passe på omkring de hurtigste stærke spillere. Christian Keller selvfølgelig derinde. Keller får den der. Keller! Overlæggeren! Og det noterer vi det bare som kampens første. Og også en rigtig stor mulighed. Christian Keller, fint hovedstød her. Voldemort med nummer 35. Nummer kvar. Og Vingård. Oha, den er giftig. Bliver ret af på vejen ind mod målet. Og udmærket løsning fra Martin Vingård. Forsøg fra distancen. Her hvor FCK har lidt svært at komme tættere på David Osteds mål. Alexander Fischer. Her kommer Chris Sørensen! Sætter hele angrebet op selv, Chris Sørensen, og ender så med at være manden med afslutningen. Og igen mangler der altså lidt afstemning i bagerste kæde. Strålende indlæg fra Alexander Fischer. Santin. Og det er gode takter her. Udmærket spillet af Gislason. Og så er det en fin redning af Osted. Og her er også hos FCK-spillerne. Islønning, der fik kæmpet sig godt igennem her. Efter en fase, hvor Randers har været 200-angivende. Udmærket og også en fin fodparade af David Osted. Ja, jeg ved ikke rigtigt, om fældballen nyindskiftet ind. Holder ham lidt i arret. Det bøjer. Svars kommer til baglinjen. To mand inde på midten. Har han at se det efter. Der! Kæmpe mulighed til Randers. Jamen dog. Bjarnason på rundtur endnu en gang overfor Claudemir. Virker træt af FCK-spillerne. Christian Keller, aflevering fra ham. Johnny Thompson overfor Michael Jacobsen. Skidt aflevering i første omgang. Det er anden strålende chance. Og det er i anden omgang er det. Det er Bøje, der gør det til 1-0. Og dermed definitivt sikker, at Randers kan krone en meget flot sæson med bronzemedaljer. Og mens der bliver behandlet for krampe blandt FCK-spillerne, ja, så er det nu en realitet, at Colin Todd & Company kan tage bronzemedaljerne som kroning på den her fine, fine sæson her. Og lad os bare slå fast i første omgang, altså en fornem redning af Jakob Busk. Men han kommer i anden omgang, Pierre Boye, med alt, hvad han har. Og gør det til 1-0 for Randers. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.